Jeg vil snakke lidt om sandsynlighedsfordelinger, som kan komme til udtryk på mange forskellige måder, men helt specifikt vil jeg snakke om sandsynlighedsfordelinger ved stokastisk variabel. Og først og fremmest så er det måske egentlig at definere, hvad et stokastisk eksperiment er. Og et stokastisk eksperiment, det er et forsøg, hvor at de enkelte resultater ikke er givet på forhånd, og hvor at de er tilfældige. Det kunne fx være summen af antallet af øjne i 3 kast med en terning. Og vores stokastiske variabel, det er så en talstørrelse, som beskriver udfaldet af vores stokastiske eksperiment. Og det betegner vi med store bogstaver, såsom x, z eller y. Når man udfører et stokastisk eksperiment, så kunne det for eksempel være, at man at jeg kaster en terning 4 gange, og så vil jeg finde ud af, hvad sandsynligheden er for at få de forskellige antal øjne. Og det er jo ikke noget, jeg ved på forhånd, og jeg kan heller ikke bestemme på forhånd, hvad for nogle antal øjne jeg får ved hvert kast, og derfor siger man, at stokastisk variabel er tilfældighedsvariabel. Inden for stokastiske variabler, eller sandsynlighedsregning med stokastiske variabler, findes der nogle forskellige data, som hedder kontinuert data og diskret data. Og kontinuert data, det er det kan være det er noget man måler, og det kan godt være sådan, ja, hvad kan man sige, sådan grimme tal man får ud af det. Man kan få mange kommatal ud af det, hvis man for eksempel måler en given, eller nogle menneskers vægt. Så kan man få alt lige fra 77,777 til 26,1. Og derfor så er det mest normalt, at man, når man arbejder med kontinuert data, opdeler det i intervaller. Og det kunne, og det, ja. Ved kontinuert data, der kan man heller ikke bestemme sandsynlighederne for de enkelte udfald. Man kan ikke bestemme, at sandsynligheden for, at en mand vejer 77,77 er en bestemt sandsynlighed. Så derfor siger man, at jeg ved sgu ikke, hvad man siger. Men i hvert fald, så for at danne et overblik over noget kontinuert data, så anvender man histogrammer, som ser sådan her ud. Og det er sådan nogle rektangler, hvor at vores x-akse viser observationer, og så viser y-aksen frekvenser. Og hvis man så vil beregne sandsynligheden for en bestemt observation, så tager man arealet af rektanglet. Og på den måde finder man så sandsynligheden for den givne observation, som man også og det har jeg for eksempel gjort her i et lille eksempel. P, det står for sandsynligheden. Så her står der, sandsynligheden for, at vores stokastiske variabel er mindre end 5. Jamen, så går man ind i sit histogram. Her har vi så tegnet noget, der hedder, eller vi har tegnet en tæthedsfunktion.
som er en linje, der følger histogrammet helt tæt. Og så finder vi så vores femtal her på x-aksen, og så intervallet fra 0 til 5, vi vil jo finde ud af, hvad sandsynligheden er for, at vores stokastiske variabel er 5 eller under. Og så det areal her på histogrammet, det er så vores sandsynlighed for, at vores stokastiske variabel er mindre end 5. Vi har med nogle forskellige former for sandsynlighed at gøre. For eksempel har vi noget, der hedder punktsandsynlighed. Det er, når man vil vide, hvad er sandsynligheden for, at vores stokastiske variabel er lige præcis denne her observation. Og det findes ikke inden for kontinuert data, fordi man kan ikke som sådan sandsynligheden for, at vores stokastiske variabel er præcist, lad os sige 77,777, den er 0. Fordi sandsynligheden er så lille. Men så har vi også noget, vi kalder sumfunktionen. Og det er sandsynligheden for, at vores stokastiske variabel er mindre end en given observation. Og så har vi noget, som vi kalder intervalsandsynlighed, og det tegnes sådan her. Og det hedder så, at hvad er sandsynligheden for, at vores stokastiske variabel er mindre end en given observation? Større end en given observation og mindre end en anden given observation. Okay, det var lidt om kontinuert data. Så har vi også noget, vi kalder diskret data. Og det kan man ikke opdele i intervaller. Det kan kun antage enkeltstående værdier. Og det har ligesom et tælleligt antal mulige udfald. Derudover så er diskret data, det kan kun være pæne tal, man kan altså ikke få kommatal. Så kunne det jo så bare være sådan noget som antallet af rigtige svar i en prøve, eller antallet af solskinstimer i sidste juni måned. Og her, vi illustrerer vores diskrete data via en tabel eller et stolpediagram. Og et oplagt eksempel vil være kast med en terning. Og der kan vi på forhånd regne ud, at sandsynligheden for at få en 6'er ved et kast er 1/6. Fordi at vores observationer er uafhængige af hinanden, og vi har ligesom et tælleligt udfaldsrum, der sådan er ret overskueligt. Jeg ved ikke helt, hvordan jeg skal forklare det. Men i hvert fald, så kan man med udgangspunkt i punktsandsynlighed, kan man så sige, hvad er sandsynligheden for, at vi slår en 2'er? Jamen det er så 1/6, og det er det samme med de andre antal øjne. Og så med udgangspunkt i sumfunktionen, så kunne man for eksempel sige, hvad er sandsynligheden for, at vi slår maksimum 2 toer. Og det her, det må vi jo så antage. Hvad er sandsynligheden for, at vi slår maksimum? Maksimum en toer. Det vil altså sige, at nu gælder, hvad 2 eller under. Hvad er sandsynligheden for, at vi slår 2 eller under? Og det er jo selvfølgelig 1/6 plus 1/6, hvilket er 2/6, som kan forkortes til 1/3. Og
Og når man så